Hej og velkommen til adventskalenderen. Tak for din interesse. Mit navn er Christina Kjeldsmark, og det er mig, som står for adventskalenderen her på onlineskolen artacademy.dk. Måske har du allerede været med før. Der plejer at være en 500-600 deltagere på vores adventskalender. Så der er en stor sandsynlighed for, at du allerede har været logget ind og allerede har været med til det her projekt. I så fald, så skal du ingenting gøre, for så er du allerede logget ind. Du kan bare finde din adventskalender fra sidste år, og så skal du naturligvis tjekke, at du stadig er medlem af gruppen En Kreativ Vinter på Facebook. Men har du aldrig mødt online-skolen Art Academy før, og har du aldrig mødt mig før? Ja, så skal du hele turen igennem. Du skal starte med at købe produktet. Det er relativt billigt, da det koster 0 kroner. Men du skal alligevel indtaste dit navn og en e-mail for at komme ind i systemet. Så snart du er blevet godkendt og har trykket samtykke på alverdens ting, så får du tilsendt en mail. Og i den mail, der står der login, og du skal vist nok selv lave et kodeord. Så er du inde på siden, hvor du har vores online-kalender. Og det er det, vi kalder et klasserum. Det her det er en lukket side, hvor kun du er. Og de andre i på holdet selvfølgelig. Her kan du gå ind og se alle de ting, som jeg gør klar fra uge til uge. Og du kan faktisk se, der allerede ligger film og interviews klar til dig. Du kan så gå ind via det link, der også er, og finde gruppen En Kreativ Vinter på Facebook. Og hvis du går derind, ja, så er det her, vi viser vores online live udsendelser, og det er også der, du kan lægge billeder op, hvis jeg skal se, og de andre kursister skal se, hvad du har lavet. Og det vil vi altså rigtig gerne have. Jeg taler live, ligesom, næsten ligesom nu, men endnu mere live, det gør jeg hver torsdag i december måned, kl. 10 dansk tid. Du vil nok tænke, jamen torsdag kl. 10, der er jeg altså på arbejde. Ja, men så er det jo lidt lige meget, for jeg lægger hele snakken ind her også i dit klasserum, så du kan se det, når du får fri. Og hvad vil jeg så lave om torsdagen? Ja, jeg vil lave alle mulige kreative idéer, som du måske kan sidde og hygge dig med i december måned. Jeg tror, vi starter med at skal igennem noget akvarel, og vi skal lave nogle små til- og frakort, og derefter så går det slag i slag. Jeg har også lagt en masse interviews ind og nogle besøg, som jeg har været ude og foretage, og vi har mødt nogle andre kunstnere, og der er lagt nogle idéer ind fra vores online skole Art Academy Guld, som du selvfølgelig også kan være medlem af. Må ikke også, der er et par små klip fra nogle af sommerens kurser, så du kan sidde og gense eller se dem. Der er rigtig meget at se til, så jeg foreslår, at du tager ferie nu, fordi at være en del af Art Academys online skole, det er ret krævende. Man er i hvert fald på hele tiden, og jeg skal nok holde dig godt i ørerne. Jeg håber virkelig, at du får lyst til at være med. Så gå ind og køb produktet for 0 kroner og følg med i december måned. Det er vores gave til jer. Ha' en rigtig god jul.